Jeg hedder Christian Laursen. Jeg er 46 år gammel. Jeg har været i Danish Agro siden 2010. Jeg er markedsdirektør for kvægfoder, svinefoder og råvarer, hvor vores opgave er at skabe værdi for vores kunder. Det ligger mig i den grad på sinde, at vi får kontakt med nogle dygtige unge mennesker, som kan være med til at udvikle vores virksomhed og sig selv, mens de arbejder for os til gavn for vores landmænd. Jeg håber, du er den nye trainee hos os. Vi vil gøre alt, hvad vi kan for, at du skal blive en del af vores stærke team, hvor humor spiller en vigtig rolle, sammenhold, det at gøre noget i fællesskab og gøre en forskel for vores kunder. Som trainee hos os vil vi være en del af din udvikling i de næste 2 år, og vi vil gøre dig til en af de rigtig dygtige kollegaer, der kan hjælpe os fremad, men også give dig en fremtid inden for den her branche. Som trainee skal du være opmærksom på, at vi er et dynamisk team, der stiller store krav til os selv og hinanden, men også hvor vi hjælper hinanden og har et godt fællesskab. Det er vigtigt her, at du har et stort drive, du har mod på at gøre en forskel. Det er vigtigt, at du viser engagement og forståelse for dig selv og dine omgivelser, og tager de hensyn, der skal til, både over for kunder og kollegaer.